Et hvert nyt Schwalbe-dæk er for os en udfordring. Vi har kun et mål for øje, at opfylde vores kunders ønsker. Hvad enten det drejer sig om en topprofessionel cykelrytter eller en hverdagscyklist. For at kunne udvikle et nyt dæk perfekt, har man i hvert fald brug for 2 ting. Et begejstret team og mange gode idéer. Så drejer det sig i de næste mange måneders arbejde om at sortere det bedste fra det gode. Efter mange udkast, computerberegninger, designs i 3D-modeller samt mange kritiske samtaler fremstår til sidst den første prototype. Denne prototype optimeres atter og atter, indtil den realiseres i serieproduktion. For eksempel ved indtrængningsprøven. Hvordan modstår dækket de farer, der truer, for eksempel fra spidse torne? For eksempel på tromlen. Er rullemodstanden tilpas ringe? For eksempel under guillotinen. Hvordan reagerer dækket på skarpe forhindringer, såsom fortovskanter? Og endelig i torturkammeret. Hvordan klarer dækket kravene under den konstante belastning i tusinder af kilometer? Allerede i denne udviklingsfase arbejder vi tæt sammen med vores produktionspartner i Indonesien, det koreanske familieforetagende Hung A. Her afprøves gummiblandingerne til stadighed, varieres og forbedres. Under de mest forskellige betingelser afprøves materialet, hvad angår holdbarhed og belastningsevne. Når serieproduktionen først begynder, skal alle mulige tænkelige fejlkilder være udelukket. Når alle medarbejdere har fået de nødvendige instruktioner til den nye serie, kan det endelig gå løs. Et nyt dæk opstår. Gummiblandingen er basis, og recepten naturligvis en strengt bevaret hemmelighed. Bare i et enkelt dæk anvendes forskellige gummiblandinger. Således fremstilles der specielt udviklede blandinger til karkasse, sidevægge, rullebane og punkteringsbeskyttelse. Basisblandingerne valses ud i brede bånd, såkaldte skin, og bliver midlertidigt oplagret før endelig anvendelse. I ekstruderen forenes forskellige gummiblandinger under et enormt tryk. En triplex ekstruder kan således sætte 3 gummiblandinger sammen, f.eks. til rullebane, dækskulder og sidevæggene. For hver type dæk fremstilles således et unikt endeløst bånd, der afkøles, afprøves for ens vægt og mellemlagres på ruller. Her forberedes karkassen, dækkets ryggrad. Et tæt nylonvæv beklædes på begge sider med gummi, så tyndt som muligt for at opnå en optimal vægt på dækket og for at sørge for, at dækket er perfekt afbalanceret. Det beklædte nylonvæv skæres i vinkler på 45 grader og sættes så atter sammen. Kun ved at tilføje denne vinkel i rotationsretningen, kan karkassen give det fremtidige dæk den nødvendige stabilitet. Alle de præfabrikerede materialer forenes nu for at danne det individuelle dæk. Dette er intensivt håndarbejde, som understøttes af de mest moderne maskiner. Karkassen lægges nu på, snittes og føjes sammen. Så lægges kanttråden på og dækkes af karkassen. Karkassens tråde, som er vinklet i 45 grader, ligger nu oven på hinanden og danner således sammen med dækket en diagonal opbygning. Ved foldedæk indsættes i stedet for kanttråden en fleksibel aramidkerne. I denne arbejdsgang tilføjes også de forskellige indlæg til punkteringsbeskyttelsen.
Laserlyset viser i hver enkelt arbejdsgang nøjagtigt, hvor materialet skal pålægges. Dækvulsten får yderligere endnu et beskyttelseslag. Til sidst anbringes rullebanen nøjagtigt i dækkets midte. Her vises et racerdæk i et tofarvet design til brug ved cykelløb. For kvalitetskontrollen kendetegnes hvert råemne til sidst med den pågældende arbejders stempel. Hvert dæk får nu sit eget navn samt navnelabel. Mange får yderligere det velkendte refleksbånd, som giver særlig sikkerhed i trafikken. Det såkaldte green tire er på dette tidspunkt stadig kun en plastisk masse uden nogen form for profil. Først nu sker den kemiske proces med vulkaniseringen. Til at begynde med indlægges hertil en varmeslange i rådækket. Således klargjort vulkaniseres dækket i dækformen, faktisk som i et vaffeljern ved 170 grader i 5-6 minutter. I hver omgang skabes således 6 dæk med deres specielle schwalbe-profil. Først efter vulkaniseringen taler man om gummi. Nu har dækket opnået sin elastiske egenskab. Dækformene sørger for profilerne. Formene er præcisionsarbejde, og de stempler også dækkets brandnavn. Ved slutningen af produktionsprocessen venter der en streng kvalitetskontrol på hvert dæk. Dæk for dæk tages omhyggeligt ud og inspiceres. Løbende udtages stikprøver for at kontrollere vægt og omkreds. Således er der garanti for, at de mange tusind schwalbedæk, som hver dag forlader fabrikken, er af samme højeste kvalitet. En cykelslange fremstilles på nogenlunde samme måde som et dæk. Basismaterialet blandes, formes og mellemlagres i skind. Udslaggivende for luftholdbarheden i de kun 1 mm tykke schwalbeslanger er udover den høje andel af butyl materialets renhed. Basismaterialet presses under et enormt tryk igennem i alt 7 filtre og ekstruderes til sidst som en endeløs slange. Den enkelte slange afkortes, hvorefter ventilen påsættes i det forudstansede hul. Den ene ende af slangen presses nøjagtigt sammen med den anden ende. Ved sammenpresningen hæfter de øjeblikkeligt sammen, da råmaterialet stadig er klebrigt. Slangerne pumpes op med lidt luft og vulkaniseres så nøjagtigt ligesom dækkene, dog selvfølgelig uden profil. Alle slanger fyldes med luft og lagres herefter 24 timer for at afprøve luftholdbarheden. Derefter afprøves hver enkelt slange omhyggeligt med stikprøvekontrol. Ved stikprøverne afprøves tæthed og vægt atter en gang. Så tømmes hver slange for luft, for at de kan pakkes kompakt. Dækkene pakkes på nøjagtig samme omhyggelige måde. Før de færdige schwalbe-produkter kan afsendes til centrallageret i Tyskland, foretages endnu en gang en udførlig stikprøvekontrol. Nøjagtigt denne stikprøvekontrol gentages ved varemodtagelsen på centrallageret i Tyskland. Således garanteres et uafbrudt kontrolsystem fra fabrikation til forsendelse.
På centrallageret i Reichshof ved Køln er der plads til mange millioner dæk og slanger. Herfra leveres Schwalbe-produkter til alle lande og markeder rundt på hele jorden. I mange år har det blå mærke og det stærke brandnavn Schwalbe været garant for kvalitet og sikkerhed, til glæde for alle, der kører med pedalkraft.